En 66-årig kvinde har fået sin dom, efter hun i starten af februar påkørte en dengang 9-årig dreng på Mølmarksvej i Svendborg, hvorefter hun kørte væk fra uheldsstedet uden at hjælpe drengen, der lå bevidstløs på fortovet med flere knoglebrud. Ifølge Fyns Amtsavis kørte kvinden ikke for stærkt, og en bilinspektør fastslog i retten, at den 66-årige næppe kunne have undgået påkørslen, da drengen løb ud foran bilen, hvilket bekræftes af et overvågningskamera i et nærliggende solcenter, der fangede ulykken. Derfor blev kvinden ikke dømt for uagtsomhed, men blev dømt for at flygte fra ulykken uden at hjælpe den påkørte dreng. Kvinden selv forklarede i retten, at hun troede, at hun havde påkørt en hund, som var løbet videre efter påkørslen. Den 66-årige blev idømt 60 dages betinget fængsel og 80 timers samfundstjeneste samt frakendelse af kørekortet i et år. Hun skal desuden betale en erstatning på godt 20.000 kroner til drengen, som sandsynligvis undgår varige men efter ulykken. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.